Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Ideapad 81 MV. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo Ideapad 81 MV ikke holder strøm, kan det være frustrerende. Dette problem opstår ofte på grund af en defekt batteri, strømforsyning eller interne komponenter, der ikke fungerer korrekt. Hvis du ikke får det løst hurtigt, kan det føre til permanent skade på din enhed. For at udføre reparationen vil du have brug for nogle værktøjer og materialer. Du skal bruge en stjerneskronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en pincet, en antistatisk håndledsrem og et nyt batteri, hvis det er nødvendigt. Først skal du åbne din Lenovo Ideapad 81 MV omhyggeligt. Start med at fjerne S-kronerugerne fra bunden af enheden. Vær forsigtig, når du bruger S-kronerugetrækkeren, så du ikke beskadiger S-kronerugerne eller hullet. Når alle S-kronerugerne er fjernet, kan du forsigtigt prikke i kanten af låget med den flade S-kronerugetrækker for at åbne det. Indenfor skal du finde batteriet, som normalt er placeret i den ene side. Det kan være fastgjort med S-kroneruger, så fjern disse S-kroneruger og træk forsigtigt batteriet ud. Hvis batteriet er svært at fjerne, er der muligvis en kabelforbindelse. Sørg for at frakoble den ved at trække stikket forsigtigt ud. Når batteriet er fjernet, skal du indsætte det nye batteri og sikronere, at det sidder godt fast. Husk at tilslutte kablerne igen, inden du lukker enheden. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har indsat det nye batteri, skal du sørge for at sætte låget tilbage på. Tryk forsigtigt ned langs kanten, indtil det klikker på plads. Genindsæt S-kronerugerne i bunden af enheden og sørg for at stramme dem ordentligt, men vær forsigtig, så du ikke overstrammer. Når alt er lukket, skal du tænde din Lenovo Ideapad 81 MV for at sikronere, at den nu holder strøm. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefales det at holde din enhed opdateret, undgå at lade batteriet blive helt afladet gentagne gange. Sørg også for at bruge den originale strømforsyning og tage pauser, når du bruger enheden i længere tid. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.